Har du hørt fra Clara? Nej. Har du? Nej, jeg har ikke hørt fra hende siden i tirsdags. Seriøst? Ja. Ej, det går nok mærkeligt. Hej, piger. Hej. Hej. Hej, hvad laver I? Ikke så meget, vi snakker bare om Clara. Klar? Hvad er det med hende? Havde du ikke en aftale med Clara i tirsdags? Jo, altså det havde jeg, men hun aflyste i sidste minut, så nej, vi var ikke sammen tirsdags. Sagde hun hvorfor? Nej, det gjorde hun ikke sådan rigtigt. Så du har slet ikke snakket med hende? Nej, det er det, jeg siger, altså. Jeg har ikke snakket med hende overhovedet. For helvede, jeg skal til team nu. Vi ses, piger. Ses. Burde vi ikke tage hjem til hende? Jo, bare for lige at være sikre. Okay, men skal vi så ikke gøre det efter skole? Jo, lad os gøre det. Det er sgu da mærkeligt. Hvad vil være oplagt, at Clara hun vil tage med sig? Altså hun vil i hvert fald tage sin computer og sin telefon med, hvis hun må stå af. Men hvor er de? Fuck. Så er hun nok stukket af. Fedt ur. Det er sgu da Simons. Simons? Ja, det er da i hvert fald ikke Claras. Har du lavet matematik til i dag? Nej, jeg synes det var mega svært. Jeg synes nemlig også, at opgave 3 var rigtig, rigtig svært. Bare Clara kunne være her, så kunne hun hjælpe Ja. os. Hun er altid god på sådan noget. Ja, virkelig. Ej, jeg har fået besked fra Clara. Seriøst? Hvad skriver hun? Skynd jer ned til vores sted. Skynd dig. Det er herovre, Andrea. Der er Claras telefon. Clara vil aldrig efterlade sin telefon herude. Vi er bare nødt til at gøre, hvad vi først tænker. Lad os komme væk herfra. Tænker du, at Simon har noget med det her at gøre? Nej, selvfølgelig har han ikke det. Han er vores ven. Måske jeg skulle tage en snak med ham. Ja, kan du så ikke filme det, for så kan jeg se det bagefter? Det gør vi. Ja. Jeg skal nok ikke snakke mere om det. Nej. Vi ses. Hey Simon, Hej. jeg tænker på, hvad skal du lave i morgen aften? I morgen aften, jeg har ikke nogen planer. Hvorfor det? Jamen det var fordi, jeg havde lidt i tankerne, at du måske kunne komme til mig Jo, det vil jeg da meget gerne. klokken 8. Det ved ikke, hvordan det passer dig. Ja, helt fint. Jo, men så er det en aftale. Det siger vi. Vi ses, Simon. Hej. Hej. Nå, hvor skal vi sætte kameraet? Jeg tænker derovre på hylden. Ja. Måske. Ja, der. Super, så kan du bare lige ringe til mig, når han tager hjem, ikke? Jo. Super. Vi ses. Ja, vi ses. Hej. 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 Kom ind, far. Jo, tak. Var det svært at finde? Ja, det var faktisk lidt. Jeg vidste ikke, om jeg skulle tage rundkørslen, eller hvad jeg skulle. Ja, det er ved Skovvejen. Det er altså lige svært at vide, hvor fanden man skal køre her. Ja, jeg var lidt forvirret, så jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle gøre. Det kan jeg godt forstå. Nå, så det er her, du bor? Ja, det er det. Det er da pænt. Så skal vi invitere Line næste gang. Ja, men jeg inviterede dig faktisk bare for en særlig grund. Jeg vil bare gerne snakke med dig alene. Okay. Om det der med Clara. Er det stadig det igen? Ja, men det er bare fordi, vi er begyndt at blive rigtig bekymrede. Virkelig meget. Okay, så jeg skal lige på toilettet, før vi begynder så. Okay. Simon, kommer du ikke snart? Ej, du skal kræfte med derovre. Altså, det er her, du bor? Ja, det er det. Det er da pænt. Så skal vi invitere Line næste gang. Ja, men jeg inviterede dig faktisk bare for...
lige måde. Vi skal væk. Vi skal væk. Han er sindssyg. Ja. Skynd jer. Skynd jer. Jeg er simpelthen nødt til at melde til politiet nu, for jeg tør altså ikke mere. Nej, jeg sønder så for meget nu. Nu gider jeg ikke mere. Jeg kan ikke lide det. Virkelig. Skal vi ikke alle sammen tage hjem til mig, så vi er i sikkerhed? Det gør vi. Vi snakker om det i morgen. Fuck, mand.